der andre server. Den hedder Public Server Echo. Nej, det er Olsen. Det er så min, hans server, der hedder Olsen. Jeg leger der. Det er sådan en anden Echo Maniac. Men det kunne jeg godt lide at spille der, men min computer kan ikke spille det mere. Nej, så har jeg min server, der hedder Olsen. Så hedder Goodbye Planet Olsen. Nej, jeg tror jeg laver en ny, der hedder Exoplanets. Jeg laver en ny server, der hedder Exoplanet, den spiller jeg så meget på. Så Olsen. Så laver jeg sådan nogle, man kan lave forskellige planeter, 1 km størrelse, 2 og 3 og 4. Nu skal jeg nys. Så det bliver så op til 2018. Så det er påsken 2000 og... Men det er ikke sådan, det vælter. Jeg har så mod 2000. Jeg tror ikke, jeg ved, om jeg laver en 2000 subscriber video. Så lige pludselig så går det hurtigt, så går jeg ved ikke hvorfor jeg får subscriber der i december. Jeg ved ikke hvorfor jeg får mange subscriber, jeg kan ikke huske det, hvad der er sket. Så er vi i foråret 2018. Nej, der er en kendt YouTuber, som viser en af de der, vi har været fulde i København og brugt 10.000 kroner. En af de videoer bliver vist af en af de der reaktionsvideoer. Jeg kan godt huske hans navn, men jeg gider ikke at nævne hans navn. Det er sådan en, der tager andre YouTubers videoer og sender ud på deres. De har sådan en reaktionskanal og sender ud til 10.000 vis af børn, 100.000 vis af børn. Så det er sådan en video. Jeg ved godt, hvad han hedder, men han er også blokeret. Så jeg gider ikke at nævne hans navn. Jeg anser ham ikke som YouTuber. Man er ikke YouTuber, når man stjæler andre YouTubers video eller indhold. De bruger det der politijagt og sådan noget. Han har også siddet og sendt det der Stram Kurs, det der danske politisk parti med ham der. Hvad hedder han? Rasmus Paludan og Stram Kurs. Han har siddet og sendt masse videoer der, og de der politijagt videoer. Sådan at de stjæler andres indhold og sidder og griner og kommenterer på det, så får de indhold på den måde. Og så spiller han, så han spillede Fortnite, det der spil til teenager spillet. Fortnite, han så spillet sådan noget børnespil. Og så stjålede andre YouTube. Jeg ser ikke som mand som en YouTuber, så gør det også på Twitch. Jeg bruger slet ikke Twitch. Så er de også på Twitch. Jeg bruger slet ikke det der Twitch. Så... Det er så Life is Fagdal 2018, men der havde jeg jo den her computer, jeg optager på her. Men det der Echo Game kunne jeg godt lide, der har den der planet Exoplanets, hvor jeg hygger mig der, men der skulle jeg nok have skulle været password på. Så vi 1. maj. Så får jeg en ny kassekredit på 10.000 kroner der med Mastercard. Det er jo det jeg har nu. Den bliver så hævet fra 10.000 til 20.000. Og så kan man ikke hæve den mere. Så kunne jeg få en ekstra. Så fik jeg en ny kassekredit på 10.000, som også blev hævet til 20.000. Så er det der spil på Docks & Line. Vi nærmer os sommer, så der bliver lavet meget videre. Så i maj måned 2018. Så begynder jeg at lave videoer igen, fordi nu har jeg et par tusind subscriber. Jeg tror ikke, jeg har nået 2.000 subscriber nu. Jeg har de der lidt over 1.000. Så får jeg min Asus ROG der. Jeg ved ikke, om jeg laver en
jeg har tabt min pung, jo, så taber jeg min pung. Det er altså ikke så godt, når man bor alene, fordi så, jeg tror, jeg skulle have haft en låsesmed. Jeg tror, der kommer, så var jeg så heldig, at der er en mand, der afleverede den, fordi mit sygesikringskort har ligget i. Jeg tror, jeg skulle have fat i en låsesmed. Jeg havde så heldigvis penge til låsesmed. Altså, hvis man ikke har penge til låsesmed, så kan man altså ikke komme ind. Så det er stærkt, jeg skal ikke gå og tabe min pung og sådan noget, og være fuld, fordi jeg kan så ikke komme ind i min lejlighed igen, hvis jeg ikke har 2.000 kroner til en låsesmed. Så det er også derfor, at jeg heller ikke drikker. Altså, jeg kan ikke gå ind til København nu og tabe min pung, fordi jeg kan så ikke komme ind i min lejlighed igen, fordi jeg har ikke 2.000 til en låsesmed. Så det er også en af grunden til, at jeg skal spare på 1.000 op. Jeg skal have penge til en låsesmed også. Men jeg tror ikke, jeg er på 2.000 subscriber, når jeg sidder og lige læser titlerne. Så er sommeren 2018. Og jeg har nogle videoer, hvor jeg sender over 2.600, 700, 800 subscriber. Det er så sommeren 2018. Men jeg tror ikke, jeg er på 2.000 subscriber nu. Det jeg sidder og kigger med, alle folk har lavet rigtig meget video 2018. Så jeg købte for 2.600 kroner mad online på kredit. Det er den 18. juli, vi er i sommer 2018, jeg tror ikke jeg er oppe på de 2.000. Så er der noget med guldtuben. Nej, der har jeg en der, tak til alle 2.000 subscriber. Ja, så går jeg har 1.000 subscriber i 6. januar. Og så 2.000. Men for mig, der ikke har haft 100 subscriber i over 3 år, synes jeg, det er jo mange. Og lige pludselig får over 1.000, så jeg stiger på 1.000 subscriber. Fra 6. januar så til 22. juli har jeg 2.000. Så det er ikke fordi, jeg har fået sådan specielt mange. Jeg synes, det var mange dengang. Dengang synes jeg, det var meget. Når man har 100 subscriber, går til 1.000, og så går på 1.000 til 2.000, så er det altså mange subscriber. Det er det der mærkeligt. Jeg må ikke sige noget, før jeg klapper. Det synes jeg på en eller anden synes det er sjovt. Dengang. Og action. Ja. Jeg er lidt træt, så jeg går og skriger ikke så meget mere. Jeg bor også her, jeg kan ikke stå og råbe. Kan jeg høre, hvor langt du er på gaden? Og action! Ja, men jeg skal købe mig en lille klaptræning. Jeg købte i Kina på noget, der hedder Banggood. Hvor jeg købte alle mine droner og det her. Der kan man købe billige ting. Men jeg skal kigge, jeg tror, jeg skal bruge købe et rigtig klaptræ til et par 100. Det må man også kunne købe i Danmark. Ja. Med Axel. Og velkommen til Mongo TV. Velkommen til Mongo TV. Jeg er lidt træt som altid. Jeg har haft en lang weekend. Det er søndag aften. Søndag aften. Klokken er 5. Ja, men jeg har simpelthen set, at vi simpelthen røget over 2.064 subscriber. 2.064 har jeg så i sommer 2018. Det synes jeg er jo rigtig mange, jo. 2.000 abonnementer. Så... Og... 300.000 visninger. Ved at rulle de 300.000 visninger. Jamen, det er jo hvad jeg har. Ja, det er mit gamle profilfoto på min Twitter. Der er 300.000 visninger og 2.000 subscriber. Nu har jeg jo snart 7,7 millioner visninger og lidt 15.200 subscriber. Så det er flot. Ja, så det her video, det er en velkommen til Mongo TV. Og jeg vil gerne sige stort tak til alle 2062 subscriber eller abonnementer, som jeg ikke kan udtale. Abonnenter. Ja. Yes, får jeg så 2000.
Det stiger så 2.148-2.182. Sommeren, det er 2.630. Og så begynder man at få YouTube haters og troll, og så begynder man at få alle de der hadefulde beskeder, og så man må have hemmeligt mobilnummer, begynder fremmede mennesker, begynder, og de teenage-drenge, det er unge mænd og teenage-drenge, der gør det, kommer der fremmede mennesker og står og ringer på. Og folk begynder at sende pizza og pakker og misbruge ens adresse og sådan noget. Så begynder alt sådan noget chikane, halløj. Så sommeren 2018. Jeg ved ikke om jeg har en, jo, 2823 subscriber. Jeg skulle nok have spillet mere Fortnite. Jeg skulle have spillet noget Fortnite dengang. Jeg har ikke noget imod Fortnite. Jeg synes bare, at det virker så overdrevet. Alle hele verden bare spillede Fortnite. Og Ninja, de der, alle spiller bare Fortnite alle sammen, så gad jeg altså ikke, synes det virker for mærkeligt. Også det der Counter-Strike og Minecraft og sådan noget, så droppede det der, jeg spiller ikke Counter-Strike. Det er jo 20 år gammel spil, jo. Der er noget med, at man er to hold, man er nogle terrorister og nogle antiterrorister i landet der, og så skal de smide nogle bomber, eller så lægge nogle bomber eller sådan noget på en anden bane, der hedder Dust. Det er sådan en mod på et spil, der hedder Half-Life, som jeg faktisk har spillet 20 år siden. Nej, det er et spil, der hedder Half-Life, der kom i 1990'erne. Så kom der sådan en mod, der hedder Counter-Strike, som de begyndte at spille omkring år 2000, spillede de det online. På en bane, der hedder Dust, som jeg også har prøvet 20 år siden. Jeg har jo læst multimedia design, og dengang meget kort var jeg hjemme hos en, der spillede sådan noget Counter-Strike. Jeg har også prøvet lige en enkelt gang. Det er så over 20 år siden, jo. Så der er de, ja, den ene er noget turister, og den anden er noget andet noget, og så skal de smide nogle bomber og eller andet åndssvagt, så skyde hinanden og sådan noget. Så det gider altså ikke at bruge flere tusind timer på. Jeg ved ikke om jeg har en 3000. Det er jo blevet taget helt overhånd, det der Counter-Strike. Det er blevet sådan globale turneringer med hold, ligesom som om, at det er sådan superstars, og de tjener millioner af kroner i præmiepenge og sådan noget. Altså det der e-sports hold, det er jo kun det der Counter-Strike. Der findes flere tusind andre computerspil. Så nej, det er jo taget stukket helt af, jo. Det der er jo sådan helt Counter-Strike-fanatiker. Jeg har så droppet det spil, for jeg synes, det virker meget underligt, så jeg ved ikke, om jeg har en 3.000 subscriber. Jo, der er 3.333 subscriber der. 3.404 subscriber. Jeg har ikke lavet nogen 3.000 subscriber. 3.575, 3.700 subscriber. Min online-lån er imod via sommeren 2018. Men jeg har så gået op på 10.000 subscriber, hvornår. Det gør jeg så rimelig, altså jeg har 2.000 subscriber i juni. Og så til på 2 måneder går jeg så fra 2.000 til 10.000. Det er jo så omkring sommeren der. I august, oktober måned, det var så der, jeg sådan bliver kendt YouTuber. Så har jeg 4.000 subscriber, hvornår det er. Det er så nok i juli eller august eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, det kan vel finde ud af, at jeg vil lige åbne det. Nu har jeg endelig fundet. Nu skal jeg have lyden af jer og reklame på. Og det der skal vi have lyden på igen. Ej, det er så for 2. august. Men jeg har jo så 2.000 subscriber. Den i juni var det, juni eller andet der. Juni, så 2 måneder efter har jeg det dobbelte, 4.000 august. Lige til sidste del af en tur, så er min dag gået.
Men der er kommet rigtig mange subscriber igen. Ja, hvad har jeg? 4.323. Og så 400.000 visninger. Jeg har jo så 7,8 millioner visninger nu. Men det var så august. Det var så nok derfra, jeg begynder at blive kendt YouTuber fra sommeren 2018. Så jeg regner med det. Jeg har kun været kendt YouTuber i 4 år. 4.323. Ja, jeg var kommet næsten 300 nye på sidste dag, og det synes jeg er rigtig mange. Så jeg vil rigtig gerne lave en tak video og sige tak og velkommen til jeres sidste 300, og selvfølgelig også tak og velkommen til jer, der er kommet de sidste mange dage her. Ja, der er kommet en del Eurotruck videoer. Yes, så går jeg det, men det var nok ikke for at sige, at det var ikke min Eurotruck simulator video, folk har subscribet for. Så har 4.600, jamen så går jeg op til, så har jeg 5.044 subscriber. Så får jeg altså fra de der 4.000 eller andet subscriber op til 10.000 subscriber, gør jeg nærmest på en måned eller sådan. 5.200 subscriber. Så når jeg har 10.000, det var så 2. august, jeg havde 4.000 eller andet der. 5.800. Tak til Spørg Kasper og ham den anden, som jeg gider at lave navn på. Så nå, det var så en af mine videoer der. De der, jeg har været i København og drukket 10.000 op. Som når så altså 6.000 subscriber. Jamen, vi er også ved at løbe tør på skoven. Jeg har også lidt problemer med mit kamera her. Så jeg vil klage på igen. Nu skal vi have lyden af først. Og så skal vi lige vente 5 sekunder. Spring annonce over. Stop videoen og lyd på igen. Videoen er også ved at splitte nu. Ej, det er 14. august, så kan du se, jeg er gået fra 2. august havde jeg 4.000 eller andet. Så på 12 dage har jeg så fået 2.000 subscriber og så. Det synes jeg jo er meget overvældende. Nå, jeg går lidt som om jeg snakker, og jeg gør det ikke, men det har lidt mærkeligt med, at jeg synes det er sjovt, at jeg må ikke snakke før, jeg klapper der. Oh, okay. God dag, og velkommen til Mokko TV. Jeg er John Olsen. Klokken er lige ved at være 10. Jeg har ligget og gloet på Twitter. Ja, jeg skulle egentlig til TV-avisen igen her på TV2 Nyheder, det tror jeg også. Men jeg har lige lavet sidste video. Jeg lavede rigtig mange videoer i går, det gjorde jeg. Men det var også Mokko TV's 4 års fødselsdag. Okay, så lige 4 år der går. Jamen jeg tror faktisk, vi lige når ved at være oppe på 6.000 subscribers. Nå, så skal jeg til at logge på, så vi gider ikke at sidde og vente på. Jeg skal også, så jeg skal på toilettet igen nu. Kameraet er, det bliver ved at splitte nu i en time og 20 minutter. Videoen er ved at splitte og strømme rød, men lad os bare fortsætte. Så er nødt til at lige skrive ned, hvor vi nåede til, fordi min computer crasher os. Så er nødt til at videoen splitter lige om 30 sekunder eller sådan. Så vi kan lige se, hvornår jeg har 10.000 subscriber. Det har jeg måske allerede i går. Så går altså i 2. august havde jeg 4.000 eller andet. Så det er august måned 2018 sådan. Men fra sommeren der, til sommer 2018, jeg begynder sådan at blive kendt YouTuber. 6.500 subscriber. Så jeg går stadig tur, og så læser jeg tegnes her. Men det fortsætter desværre ikke, jo, så jeg går bare på 10.000. 6.900 subscriber. 7.000 subscriber.
Så det er nok stadigvæk i august måned. Så det er sådan nogle dage, hvor der kommer mange hundrede. Ja, jo. Ja, det er det.